Mit navn er Sternberg, og jeg vil godt læse nogle forskellige tekster fra jer. Jeg vil begynde med nogle tekster fra den seneste bog, Radikale mennesker og hjem i et længst eksploderet kvarter. Den er sådan et katalog eller et arkiv over forskellige mennesker og hjem. Han kunne ikke styre sit temperament. Han blev så edderspændt rasende af alt, og så smadrede han noget. Han smadrede og slog ihjel overalt. Han brugte pistoler, nylonstrømper, søm, oste, hvad som helst. Bagefter ødelagde han mordvåbnet. Til sidst fik han et ultimatum af statsministeren. Han kunne enten bo alene resten af sit liv i et tomt rum, som statsministeren havde fået lavet til ham, eller tingene måtte fortsætte, som de gjorde. Tingene fortsatte, som de gjorde, og til sidst havde han smadret alting og slået alle ihjel. Han var også vred på sig selv. Helhed ville hun have. Altid var det helheden og ikke delene, som hun fokuserede på. Hun tænkte ikke på sådan noget som vinduerne, når hun talte om beboelse. Hun tænkte på vores planets beboere som en del af noget større end lige vores eget lille solsystem. Det var umuligt at få hende til at beskæftige sig med mindre spørgsmål. De havde ganske enkelt ikke hendes interesse. Derfor måtte man altid tage sig af hende, skifte tøj på hende, tørre hendes røv og udfylde hendes selvangivelse. Han ville gøre en så stor forskel i verden, som det var ham muligt. Tidligt i sit liv fandt han frem til, at de vigtigste folk i verden var brandmænd. Nogle år efter kom han efter megen overvejelse frem til, at politifolk var vigtigere. Hans læsning af tegneserier ledte ham dog med tiden til at mene, at superhelte var denne verdens vigtigste skabninger. Han så i sig selv kimen til en stor fremtid. Den største fremtid, som nogensinde havde stået menneske i udsigt og nær. Hvem har dog gjort denne fremtid mulig? Sådan spurgte han en dag sig selv, for denne persons eksempel måtte jo være værdigt til efterfølgelse. Svaret lå lige for hans mor. Han ville være mor. Mange operationer fulgte, og efter en årrække kunne han omsider kalde sig mor. Da han nedkom med barn, lå opgaven med at opdrage barnet til at blive ligesom ham selv foran ham. Hans barn skulle gøre den størst tænkelige forskel i verden. Han var bare så glad for at lave ingenting. Han kunne lave ingenting i mange dage i træk. Det var umuligt for ham at tale med folk om, hvad der var hent forskellige ugens dage, for han havde jo intet foretaget sig. Han havde ikke engang sat sig ind i, hvad andre havde lavet. Ej, så vil jeg hellere bruge min tid på mig selv, sagde han. En dag spurgte jeg ham, må jeg ikke lige komme forbi? Jeg trænger sådan til en at snakke med. Han svarede, det er ikke fordi jeg ikke kan lide dig, men der sker så lidt i mit liv, at hvis du kom forbi og fortalte om noget, der var blot det mindste interessant, ville det komme til at vare overvis, før jeg igen kunne dyrke min egen fraværende interesse. Det er svært at holde fast på ingenting. Sådan nogle hjem nu. Man skulle lige vende sig til det her hjem. Der var et eller andet, som gjorde, at man i det første lange stykke tid ikke følte sig særlig godt tilpas. Oprindeligt var ideen med huset, at det skulle bruges som hotel, men da det lå i et område, hvor turister aldrig blev længe, opgav ejeren snart den idé. For inden havde han prøvet at overtale rejsebureauer og anmeldere til at tilbringe et par år på hotellet, men det kunne, som de forklarede ham, ikke lade sig gøre.
Det var et hjem, som man kun ville bo i, for at bevise, at man kunne. Alt var gjort for, at det skulle blive så ubeboeligt som muligt. Man ville være langt bedre stillet, hvis man slet ikke havde haft et hjem. Man kunne vel sige, at det var mere et spil, end det var et hjem. Graden af ubeboelighed blev større, jo længere tid man tilbragte der. Dette hjem var ikke vigtigt i sig selv. Det kan vel sammenlignes med en pegende finger. Man ser dårligt nok fingeren, før man retter sit blik mod det, den peger på. Så nu vil jeg læse nogle tekster om min hund, Max. De her tekster, de er fra dengang han var valg. Jeg laver i morgen et Max-show. Det er så den voksne, aggressive terrier. Men det her, det jeg vidste meget lidt om den hund, han skulle blive. Hypoteser om min nyerhvervede valg. Når Max ligger mig i ansigtet, er det bare for at få mig til at gylpe min endnu ufordøjede mad op. Min dobbelt boogie bacon cheeseburger, 2 gange 300 gram oksekød og brød, selvklart op som et stort fyrværkeritilskud til Max's kost. Max har et usundt forhold til mad og kærtegn. Max er et menneske. Når Max gør, er det udelukkende for at advare om de varsler i tiden, som kun hans skærpede sanseapparat kan registrere. Max er digter. Når Max stopper midt på fortorvet og ikke vil gå, så er det for at gøre opmærksom på udsigten fra lige netop det sted. Han hiver et enkelt sted i det offentlige rum ud af hverdagen og lige ind i en kunstnerisk tradition. Max er kunstner. Når Max henter sokkedyret, som jeg kaster, så er det jo fordi, han vurderer, at jeg tager fejl af sokkedyret formentlig vil være den største vigtighed for flokken i tiden, der kommer. Max er våbenmester. Når Max tisser på gulvet, er det jo ikke fordi, han er territoriebevidst, men fordi han netop ikke er blevet det endnu. Max er hjemløs. Når Max forholdsvis hurtigt har lært sig at sove i sin egen kur og ikke i sengen, er det hans måde at sige, at det vilde kollektivliv ikke er ham, at han nærmere er et familiemenneske. Max er borgerlig. Når Max byder i alting, er det et udtryk for et had-kærlighedsforhold til alt menneskeligt. Max er også dyrligt. Og så gik jeg videre og begyndte også at skrive sådan nogle hvalpe-haiku-Max-digte. Haiku-formen er en form, hvor der er 5 stavelser i den første linje, der er 7 i den anden, og der er 5 i den tredje. Og så er der en masse andre regler, men de her digte, eller de er meget nede på jorden, haiku-digte generelt. Det er der i de her digte også. Men ellers så er det meget bare den dumme regel. Se en lille valp, brug pels, små ben, hurtighed. Max er en sportshund. Tager den lige vej, går ikke udenom sengen. Max har korte ben. Som digter så er man tit sådan glad for bestemte linjer, sådan, hvor man virkelig formår at udvikle eller udnytte formens spændvidde til det fuldeste. Og her i det her tilfælde der er det den 3. linje, som jeg virkelig er glad for. Max bider lystigt. Pivsnegl i munden, melodi. Max spiser i seng. Max må ikke spise der. Spis i din kurv, Max. Max har hundekurv. Kurv bare et ben, pivsnegl og Max. Husk bold, når du går. I det her tilfælde er det anden linje, som jeg synes er sublim. Lorte på gangen. Atter lorte på gangen. Gør rent efter Max. Stor hund snuser til røv. Max er kun en valp. Valpe er i fred. Max er ikke stærk. Max er en lille springer. Max er en sportshund.
Møde i parken. Hunde af alle racer. Max anti-racist. Han er så blevet racist siden. Tisser Max på gulvet. Den hvide sække. Måske. Venner frygter Max.